Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video inden for Cassiopeia. Det her det er episode 30, og jeg vil gerne starte videoen ud med allerede at sige nu, at vi skal have noget mining i den her episode. Så vi kommer til at lave noget, ikke noget speed mining, men nogle highlights i stedet for, tænkte jeg. Fordi at jeg ved godt, vi har en masse diamonds, jeg ved godt, vi ikke rigtig behøver mere, men jeg kan egentlig meget godt lide at have sådan rigtig, rigtig meget diamond, eller rigtig, rigtig mange diamonds, så jeg ved, at jeg har nok, og at vi ikke lige pludselig står og mangler det. Der er der, jeg tror ikke, der er andet, vi mangler ud over kul, måske. Jern, det har vi masser af. By the way, der er noget, jeg skal vise jer, og det er over i spawn, okay, hej. Det er over i spawn chunks. Jeg ved ikke, om det her, det larmer meget, men det gør det måske nok. Det kan godt være, det gør det, men nu løber vi lige hurtigt over i spawn chunks. Skal vi ikke lige lave sådan et her trick her? Jo, præcis. Super. Så løber vi over i spawn chunks, og ja, der er en lille overraskelse til os. Jeg ved ikke, om I har set det før, men det her det er i hvert fald det nye spawn-område, der hvor man starter, altså ikke vores by-spawn-tænkning, men det her det er i hvert fald vores spawn til der, hvor man starter, lige så snart man kommer ind på serveren. Så jeg er ret sikker på, at det er Fred, der har bygget det, og jeg synes, det er rigtig, rigtig godt bygget. Så ja, credits to Fred. men i hvert fald, han har bygget det her, er jeg ret sikker på. Sorry, hvis det ikke er fedt, men jeg tror, det er fedt. Det er jeg ret sikker på. Men i hvert fald, der er de her ting her, og når de er grønne, så betyder det, at der er noget til os. Og når de er røde, så betyder det, at vi har taget dem hver især. Så ja, der skulle meget gerne være noget i vores kiste. Som I kan se, så er den grøn, og det er fordi, den er blevet skiftet ud af Fred, tror jeg. Fordi han står for alt det her. Så lad os tjekke. Hoho, der er sgu da meget iron. Hold da kæft. Og så er det sådan, at man skal bygge det, eller bytte det ud her med den her. Og så får man den her tilbage, og så smider man den derind. Så vi har simpelthen fået næsten 3 stacks iron blocks. Det er ret sindssygt. Og det har de andre vist også, så den her iron farm, den er ret sindssygt. Jeg ved, man kan komme ned bagved og se, hvor meget iron der egentlig er. De har vist alle sammen. Okay, Mikkel har fået rigtig meget, men det er fordi, at vi har fået det over 2 gange. Og så er der måske nogen, som ikke rigtig har tømt det. Så det kan være, at Mikkel ikke rigtig har tømt det endnu. Men i hvert fald, jeg er ret sikker. Nej, vent, det er herinde. Det her det er redstone bagved. Så det skulle meget gerne være her et sted. Men der har selvfølgelig tømt det hele. Okay, der er en masse skramle. Det kan man vel ikke rigtig bebejde ham for. Men er der noget herover? Det starter vel fra en af siderne. En af hjørnerne. Okay, der er ret meget. Der er rigtig meget faktisk. Jeg tror bare, han skal crafte det om til blocks, og så, ja, så smider han nok noget til os igen snart. Men det er sådan, det her iron, den her iron farm, det fungerer. Det er Fred, der står for det, og han deler simpelthen det her ud til os. Så ja, det var nice. Men lad os smutte tilbage til basen, og lad os se, hvad vi skal. Super. Vi er nu kommet tilbage til basen, og lad os smide det her ind. Wow, vi har godt nok meget iron. Hvor er det? Ja, vi har også det her. Så det er jo super meget iron. Det er jo nice. Oj. Og det skal vi nok ikke smide ind. Det kan vi faktisk godt smide ud, fordi vi har ikke brug for det. Vi har ikke brug for så meget iron. Men det er nu meget dejligt at have det her. Jeg gider egentlig bare ikke til at smelte det der, fordi det er spild af kul. Fordi kul, det er mere dyrbart end iron lige nu. Så det er ret smart. Måske, fordi nu hvor kul det er så dyrbart, så burde man måske lave en træfarm. Og så en træfarm. Og så lave en kulmaskine efter det. Og så kunne man måske lave den fuldautomatisk, sådan med en wither og alt muligt. Det kunne være vildt awesome. Men jeg ved ikke, om det ville være sådan. Jeg har ikke så rigtig søgt op på det her med wither i en træfarm. Så jeg ved ikke, om det sådan er. Altså jeg ved, det er rigtig, rigtig OP. Men jeg ved ikke, om det sådan er sikkert at gøre sådan. Fordi det kan være, at den slipper fri, eller jeg ved ikke hvad. Men jeg ved ikke helt, om det er sikkert. Men jeg tænker, at vi skal ned og mine. Men allerførst, så skal de her kyllinger væk. Jeg er ved at være godt træt af dem, at der ligger æg nede i mit vand hele tiden. Og ja, det er til at blive irriteret over næsten. Hver gang jeg hopper ned i min base, så får jeg altid lige et æg med eller to. Så det er død irriterende, og nu skal de dø. Så yes, det er jo nice altid lige at få dræbt nogle kyllinger. Der kommer sikkert flere, fordi jeg er ret sikker på, at det her det var en prank, der blev lavet på os. Og jeg ved ikke, hvem det var lavet af, fordi at lige pludselig en dag, hvor jeg bare kom ind, så var der bare masser af kyllinger i min base. Så ja, jeg ved det ikke helt, men ja, der er i hvert fald en masse kyllinger, og nu er det tid til at få nakket dem alle sammen. Så kylling, dø!
Tak. Dejligt. Jeg elsker, når kyllinger dør. Det er det bedste syn i verden. I hvert fald for en som mig, som hader kyllinger lige nu. Måske hvis man har en kyllingefarm, og der kommer lava ned og dræber dem alle sammen, og man ikke har flere kyllinger, man skal lede lang tid efter dem. Men for mig, så kan jeg egentlig meget godt lide at dræbe de her kyllinger, fordi at de er fucking irriterende. Så yes, super. Er der flere? Nej. Der er noget XP her. Super. Okay, så nu gør vi sådan her. Og I skal også lige dø. Sådan. Godt så. Så har vi også mad for de næste 30 år. Og væk med dig. Really? Hvorfor spawner der en kylling ved den? Oh god. Jeg hader kyllinger. Okay, så vi har nu lagt kyllingen på plads. Og vi skal også lige have fjerne på plads. Det er ikke derinde, selvom man skulle tro det. og det her rotten flesh, det er også meget dyrbart, så det opbevarer vi herinde i vores yderst sjældne vigtige opbevaringskiste. Yes. Og det er ikke de spawner det der nu. Jeg tænker at vi skal have repairet den her, fordi den er ved at gå i stykker, og hvis jeg går ned og miner, eller så laver vi egentlig bare en ny en, og så har vi to, når vi er ned og miner. Hvad er det, vi skal have? Vi skal have silk touch, skal vi ikke? Nah, vi skal have fortune på. Har vi ikke en fortune? Vi har en her. Den kan vi godt lige repair, kan vi? Heldig hakke. Ej, den er jeg ikke meget for at bruge. Okay, vi tager den her fortune pickaxe. Og så tænker jeg lige, at vi repairer den, og det samme med den her skål, hvis man kan. Det tror jeg faktisk ikke, vi kan. Og vi er kun i level 25. Så vi smutter lige op og prøver at repair den her. Har vi nogle diamonds herinde? Det har vi godt. Så må vi lige hurtigt smutte op og kigge. Fordi jeg håber nemlig, at vi kan repair min skovl også. Men jeg er ret sikker på, at vi ikke kan. Fordi det husker jeg nemlig, at jeg har prøvet på et tidspunkt. Og lige der. Var det rigtigt? Yes. Super. Det er fordi, det nemlig er hurtigt at gøre sådan. Så vi prøver med den her ned i en den der i midten. Og vi prøver både med pinde, og vi prøver med. Okay, det kommer til at koste 11, og hvor mange kommer vi til at bruge på det? 4 for at få den helt fuld, ikke? Så hvis vi nu lige laver en diamond pickaxe, hvor har vi? Den har vi der. Sådan. Okay. Så prøver vi at smide dem ned. Og hvad kommer det til at koste? Det koster 9, og så er den fuld på det. Så hvis vi nu skal lave navnet om. Hej. Okay, det kommer til at koste 10. Så det er ikke så meget ekstra. Vi kalder den, er det en fortune? Judex Heldige Hakke V2. Super. Godt, så skal vi lige prøve den her. Se, det er too expensive. Jeg tænkte det nok. Så skal vi lige have lavet en ny en. Crafting table. Lave en ny skål. Og kan vi få noget godt på den? Unbreaking 3, det er faktisk okay godt. Jeg håber bare der kommer efficiency på. Men vi skal lige have nogle flere levels, så vi smutter over til vores guldfarm. Og så får vi lige nogle levels, og så kommer vi tilbage her, og så ser vi om vi kan enchant noget godt. Så lad os prøve det. Når jeg kommer løbende her, så ser jeg egentlig hvor godt det her, den her gang her, den er bygget til guldfarmen. Hold da kæft. Det er sgu da vildt flot. Wow, og hvad så når man kommer herop? Er det så også gennemtænkt det hele? Okay, hvad er det her til? Hvorfor er der en lampe her? Hvis jeg kommer ind. Okay. Ja. Det forstår jeg ikke helt. Men i hvert fald, det er derfor. Det er fordi der skal være lys hele vejen op. Men det har de altså ikke fået lavet endnu. Det kommer de måske nok til. Wow. Det er jo awesome. Og så kommer man op her, som normalt. Vent lidt, har de også lavet sådan en? What? De har bygget vildt meget. Jeg ved ikke, hvem det er, så jeg siger bare de. Men det går fandme stærkt. Nej. Kan man ikke komme hele vejen op? Fuck, man. De har bygget vildt meget på det. Slam. Og så larmer det lidt. Jeg skruer lidt ned for... Virker noget? Ja, de kommer der. Gør de ikke? Jo, de kommer løbende her. Er der så mange? Ja, der er nogle stykker.
Okay, super. De skal bare lige herhen. Og så falder de vel ned. Og så får vi XP. Ej, hvor er det nice. De har bygget vildt meget på det. Skal vi lige hurtigt løbe over og kigge, mens de falder ned og dør alle dem her. Okay. Og så er der en tjerningssted nedenunder, eller hvad? Oj, vi skal op her. Hvor kommer man op? Har de ikke noget latter på den? Hvordan kommer man herop? Hvad står man på? Åh, der er latter der. Okay, fair nok. Så, vi kan også enchante her, hvilket er super fedt. Men de kunne altså godt have lavet lidt mere... Nå nej, de må ikke spawne på det. Nå, men den er super nice, så credits til hvem der har lavet den. Jeg ved det ikke. Og nu kan vi ikke se noget. Nå. Men i hvert fald, vi får lige nogle levels, og så løber vi tilbage til basen, og så ser vi, hvad det kommer til at blive. De her chance, vi får på den her diamond shovel her. Så ja, lad os stå helt tæt op ad hinanden. Oh god. Nå, men vi ser lige, hvad for nogle internes vi får på den her, og så vender vi tilbage, når vi skal til at interne det. Så, vi ses lige om lidt. Tja. Det mangler lidt en ender chest heroppe, fordi at jeg kan ikke rigtig interne det heroppe uden sådan en. Så det er jo super, yay. Så skal vi vist alligevel hele vejen tilbage til basen. God dang it. Så er vi tilbage til basen, og vi skal til at enchante. Okay, moment of truth. Vi skal have noget lapis. Åh, vi har ikke særlig meget. Okay, vi har lidt. Okay, are you ready? Are you ready? Let's go! Okay, FSS 4. Super. Hvad vil vi mere have haft? Ikke noget andet. Vi vil måske have en... har vi overhovedet FSS 4 her? Sharpness. Har vi ikke en efficiency? Det tror jeg ikke. Nej, okay. Skal vi så lige se, om vi er heldige, så vi tager lige hurtigt. Vi har ikke flere bøger, har vi det? Jo, vi har 7. Hvis der er en hurtig bog, og efficiency, nej. Skal vi lige prøve at tage lidt af det her? Så prøver vi lige at se, om vi kan. Efficiency, super. Det var på den forkerte. Okay. Smite, smite, smite. Vi gider ikke efficiency 1, det kan vi ikke rigtig bruge til noget. Så. Nej. Nej. Okay, det kommer nok til at tage lidt tid. Så vi prøver lige hurtigt at få en efficiency 4 bog. Og et looting 3, det er faktisk vildt godt, den tager jeg lige. Dawns også. Okay, ja, det burde sådan noget. Hov, vi skal ikke have den her inde. Ja, jeg tror lige hurtigt, vi klipper, og så finder vi en efficiency 4 bog. Så ja. Vi ses lige om lidt. Okay allesammen, vi har fået de her to bøger. Vi har den her efficiency 4 bog nu, og vi har simpelthen også den her looting. Så jeg tænker, at vi skal have looting ned på mit et andet svær. Ellers så kan vi egentlig bare lave det nu. Skal vi lige lave et looting svær? Det tænker jeg. Det kan vi vel godt lide. Så crafting table right there. Svær, let's go. Og lapis. Og lad mig se. Kan vi få noget godt, og så smide looting ovenpå? Bane of Arthropods, fuck man. Vi har i det mindste det her unbreaking på, så det er fint. Jeg ved ikke, nej, fordi Bane of Arthropods, det er skrald. Jeg ved ikke, burde vi bare lave et nyt et? Vi prøver lige hurtigt at lave et nyt et. Vi har masser af levels, det er ikke det der kniber, og vi skal ned og mine lige om lidt. Så det er sådan, det er fint nok, vi laver nogle forskellige svær. Lad os prøve at se, vi kan få knockback på. Det er ikke så godt, hvis vi skal sådan slagte de her wither skeletons noget. Så vi laver lige hurtigt sådan en der, og så ser vi, hvad vi kan få. Knockback igen, det er ikke så godt. Og hvad kan vi få? Sharpness 3. Det er fint nok. Og unbreaking, perfekt. Så skal vi bare have det her looting på. Så den kommer på... jeg bliver ved med at smide det her lapis ud, det er sådan ret irriterende. Væk med den, væk med den. Og den her stenskovl ryger derind. Lapis. Der. Okay, så den her, den skal vi ikke bruge til noget. Den her, den skal en tage med det der. Nej, derover. Og den her, den skal der. Så lad os prøve at se, om det her, det vil være... om det vil virke. Vi får en efficiency 5, unbreaking 3 skovl. Hvad havde vi her på? Ja, det er det samme. Super. Og den der, den kan vi godt lige bruge op. Og her, der skal vi have looting på. Looting 3, unbreaking 3, sharpness 3. Super. Vi kan...
faktisk godt smide en sharpness 3 mere på, og en sharpness 3 mere på, og en sharpness 3 mere på. Fordi to sharpness 3'er giver en sharpness 4. Sharpness 3 plus, nej, sharpness 3 det giver sharpness 4. Og sharpness 4 plus sharpness 4 det giver sharpness 5. Haha, så er vi sgu OP. Det er vi du. Det er vi. Og vi har 35 levels tilbage. Lad os hoppe herned. Bum bum. Og så skal vi lige hurtigt have se her. Eller have set. Fordi vi skal have byttet nogle af tingene ud. Vi har den der, den skal vi ikke bruge. Hvad skal vi overhovedet bruge her? Bane of Fast Pulse 4. Den kunne vi godt lægge så. Nej, det ville ikke være det der. Okay, vi har de her to Bane of Fast Pulse. Den der, den er også Bane of Fast Pulse. Den her, den er ret OP, er den ikke? Sharpness 4. Åh, der har vi også looting. Åh, oh, shit. Men der er fire aspect på, så det er fint, ikke? Og looting 2, den er sådan, nah. Så den her, den smider vi derind. Den her, den smider vi der. Og sådan der. Og så har vi bare vores diamond sword. Der kunne jeg egentlig godt finde på at smide en sharpness 4 på. Jeg er ikke sikker. Vi har vel ikke rigtig brug for det. Det her, det er vel fint nok. Så vi skal have en mining sektion. Og og vi skal have sådan noget ikke noget speed mining, men det jeg sagde i starten, vi skal have sådan noget hvor vi tager highlights fra, hvad vi finder og sådan noget. Så vi skal have den der med, vi skal have water bucket. Og hvad har man mere med, når man miner? Lys, det får vi fra night vision potions. Ender chest, der har vi hvad i? Der har vi de her ting. Hvad skal vi bruge her? Jeg ved, vi plejer altid, at der er fortune på, så det er godt, vi ikke smadrer den anden. Det er godt at have en silk touch med. Vi kan tage... Hvad gør vi? Vi skal vel ikke rigtig bruge... Jeg vil gerne have den her ender chest med, fordi der kan vi opbevare ting. Så hvis vi nu lige tager de her to pickaxe med, fordi så kan vi nemlig samle den her op, når det er. Godt så. Den smider vi derop, eller faktisk her, lige der, lige der. Og så skal vi op og have nogle night vision potions og water bucket. Det burde vel egentlig være det. Så vi henter lige nogle night vision potions, og så laver vi den her mining session. Så læn jer tilbage i stolene, og ja, hvad I nu ellers sidder i. En sofa, en seng, en stationcar, en campingvogn. I kan sidde i alt muligt, et fly. Hvis der er nogen, der sidder i et fly lige nu, ikke? Det kunne være ret badass, hvis jeg sidder og så min video af et fly. Men det tvivler jeg dog på. Men i hvert fald, læn jer tilbage i, hvad I nu end sidder i, eller står på, eller hvad, ja, I ved, hvad jeg mener. Læn jer tilbage, hvis I kan det, oh my god, hvis I kan læn jer tilbage. Bare nyd den her lille tingeling-sektion, okay? Tak. Vi ses.
Vi er nu færdige med at speed mine, og jeg håber, at I har nydt den her highlights af min speed mining. Vi har fundet virkelig, virkelig mange diamonds, og jeg ved ikke, om I allerede ved det nu på forhånd, eller om I har talt, eller hvad fanden I nu har gjort. Men i hvert fald, til jer, som undrer jer, så har vi simpelthen fået 1,5 stack diamonds på en halv time. What the fuck? Det er ret sindssygt. Det er faktisk rigtig, rigtig sindssygt. Vi fandt også en masse kul, som jeg ikke har lagt herind, tror jeg. Jeg har stadig lidt her, men jeg tror... Nej, vi har ikke lagt det herind. Det har jeg nemlig lagt ind i min maskinetænding, den her automatiske itemsmelter. Og hvad var det mere, vi fik en hel masse af? Vi fik en masse lapis, og vi har en masse her. Og så har jeg også en masse her, fordi de her, de skal nemlig op til mit enchanting sted. Så der har jeg lagt dem ind i min ender chest, så næste gang jeg skal op til min enchanting halløjse, så kan jeg lige lægge den fra min ender chest over i de her kister, som er deroppe. Men diamondsene skal på plads. Vi har nu 4 stacks. Præcis, nej, næsten. Vi mangler lige 2 diamonds, så har vi 4 stacks. Eller vent. Ja, vi har også 8 herinde, så vi har lidt over 4 stacks faktisk. Det er ret sindssygt. Så det var super nice. Vi fik også en lille bitte smule guld. I kan se det her. Det er dog ikke så meget igen. Men guld, det er også ret svært at finde. Jeg tror faktisk, vi har fundet flere diamonds, end vi har fundet guld. Men det er også fordi fortune, det virker jo ikke på guld. Så jeg tror, der er mest guld. Jeg husker, vi fik 41 eller 40 eller sådan noget. Så vi fik også en del guld. Det har været super awesome at lave det her. Og der går nok ikke længe, før jeg laver en til. Jeg synes i hvert fald, det er hyggeligt at mine. Jeg har fået den her mining glæde tilbage. Jeg har fået glæden tilbage. Jeg synes det er sjovt at mine faktisk. Det er i hvert fald ret hyggeligt. Og så bare høre noget afslappende musik imens. Og måske snakke med nogle venner eller sådan noget. Og så kan man jo lave sådan en her mining highlights ned. Og jeg håber, at jeg synes, det er sjovt at kigge på. Men jeg tror, at den her episode, den er ved at være slut. Så jeg synes, at vi skal til at runde den af. Og skal vi ikke bare prøve at runde den af heroppe? Fordi at, nu har vi løbet ret meget rundt herover. Eller det tror jeg, da vi har. Larmer det her selvfølgelig en del. Det kan vi ikke have. Men, den er her. Okay, æggene de er her. Det er ret langt faktisk. Og sugar, sugarcane de er her. Skal vi lige smide det her over, sådan der. Super. Og hvad med den her? Nej, den er desværre ikke derovre. Jeg har sådan langt fra at være derovre. Den her den kører vel også langsommere end den her. Den her den kører vist langsommere end den her. Så sådan fungerer det. Men vi er faktisk ved at løbe tør for det her pumpkin pie dernede. Så det kan være, at vi skal til at crafte noget mere på et tidspunkt. Hvad ved jeg? Vi skal til at afslutte den her episode. Så jeg vil gerne sige tak, fordi at I har kigget med. Det har været super hyggeligt at lave episoden. Så giv den et like, hvis I også kunne lide den. Det vil i hvert fald gøre mig glad. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej.